Ja, mit navn er Leif Varmark. Jeg er 71 år, og jeg er ved et totalt tilfælde gået over til at spise udelukkende plantemad. Og ikke nok med det, spiser heller ikke plantefedt til olie, spiser heller ikke sukker, spiser heller ikke salt. Det betyder, at jeg putter det ikke i maden, når jeg laver mad. Selvfølgelig spiser jeg det, fordi det er jo et grøntsager. Og det skete på den måde, at i 2007, et eller andet sted i løbet af 2007, der kom min 13-14-årige datter pludselig hjem fra skole og sagde, jeg vil ikke spise det ulækre kød mere. Og nej, ja, ja. Det ville hun sgu ikke. Så vi blev nødt til at lave to gange mad. Og det var lidt besværligt. Men på den anden side, så tænkte jeg, hvad fanden, sker der noget i det her? Hvad er meningen med det her? Er det godt eller skidt det her? Og nu er jeg gammel højskolelærer, jeg har gået 10 år på universitetet, og det ene eller andet, jeg elsker bøger og sådan noget der. Så jeg gik i gang med at studere det her. Er der en sammenhæng mellem mad, sundhed og sygdom? Og jeg fik jo fat i alle mulige bøger. Kernesund familie, og stenalderkost, og blodtype-diæten, og jeg ved ikke hvad. Så jeg har været igennem det hele. Pludselig, så fandt jeg den her bog. Det er en engelsk professor, Jane Plant, som i mange, mange år havde kræftanfald. Det ene anfald efter det andet. Hun blev opereret, hun fik kemoterapi, hun fik den ene eller anden stråle, halløjse, osv. Og femte gang, da så havde sådan bølte begyndte at vokse, der ikke knude, der begyndte at vokse ud. Så tænkte hun, nu må jeg fandme gøre noget selv. Ikke? Så begyndte hun selv, hun er professor i geokemi, så hun vidste noget om det der. Så begyndte hun selv at studere det og kigge på alle mulige undersøgelser. Og hun arbejdede blandt andet sammen med sin mand i Kina. Og da de går der, så pludselig slår det dem. Men hvad fanden er det? Kineserne, de har ikke ret meget brystkræft. Det var brystkræft, hun havde. De kinesiske kvinder, der er kun 1 per 100.000 kvinder, der har brystkræft. Og i Vesteuropa, der er det 1 per 10. Så tænkte hun, hvad er det, der er forskellen? Hvad er forskellen? Sådan. Så fandt de ud af, at det måtte være noget med maden. Og på et eller andet tidspunkt, så slog det pludselig. Kineserne spiser ingen mælkeprodukter. Og det synes hun bare, det må sgu være sådan. Ikke? Og det passede med det, hun har læst. Så var hun nok ved at spise mælkeprodukter fra den ene dag til den anden. Og i løbet af en uge, så svandt hendes kræftknude ind. Og den svandt ikke bare ind, den forsvandt. Så hun gik godt til lægen næste gang. Kunne ikke finde. Og det var det første chok, jeg fik, at mælk kunne gøre sådan noget. Og så tænkte jeg, er der mere? Jeg læste videre, jeg fandt flere bøger. Så fandt jeg denne her bog. Det er en amerikansk professor, som har lavet verdens største ernæringsundersøgelse. Han har lavet et hold, en kæmpe internationalt hold med amerikanske, engelske og kinesiske forskere, som undersøgte hele Kina. 6.500 landsbyer i Kina blev undersøgt for, hvad de spiste, hvordan de, deres adfærd, motion og alt muligt, og sygdom af den ene eller anden art. Og hans konklusion, det er helt klart, og den er 100% sikker med hundredvis, faktisk 8.000 enkeltundersøgelser, der viser, jo mere kød du spiser, og jo færre grøntsager du spiser, jo mere sygdom får du af alle muslanger. Jo flere planter du spiser, jo mindre kød, mælk og æg du spiser, jo sundere og raskere bliver du. Der er ingen tvivl. Det ligger her, I kan læse til. Så tænkte jeg, der er fandme noget der. Og han kigger jo også på mælk. Han kigger på protein, men i mælk er der det her casein. Det er mælkeprotein. 80% af protein i mælk, det består af casein. Og det var netop casein, han undersøgte.
som gav kræft. Nå, sådan en dag kommer min kone hjem med hendes andre stakbøger, og der er blandt andet den her danske bog, som hedder noget så poppet som Spis mere, vej mindre. Det kan man sgu da ikke. Men fidusen hos ham her, det var, at du skulle bare spise grøntsager og ikke noget kød. Så kan du tage dig, selvom du spiser det mere. Og det er rigtigt, det har jeg så kontrolleret i nummeret, for det skulle jeg ikke. Og i første omgang, der opdagede jeg ikke rigtigt, hvad hans udgangspunkt var. Jeg læste videre med alle de her, så fik jeg så en her, det skal jeg snakke om til sidst, med hvad der er i planterne. Men i virkeligheden, så handler Dean Ornish, hedder han, hans bog handler om en undersøgelse, eller nogle undersøgelser, han har gjort allerede i 1980'erne, mand. Som viser, at når du spiser fedtfattig plantekost, så kan du kurere hjerteanfald. Du kan kurere dine blodpropper, dine hjerteanfald, angina pectoris. Helt det der lort, det bliver ikke engang bare mildet eller stanset, eller det bliver simpelthen kureret. Hvis du har et blodår, og du spiser fedt og kolesterol, calcium, for meget calcium osv., sætter det sig på indersiden af blodårenes tapet. Blodårene, de er jo på engelsk hedder lined, ikke? Altså jeg har læst en masse engelsk, jeg kan næsten ikke tale dansk mere. Men altså blodårenes vægge, det er simpelthen en slags isolering på indersiden af blodårene. Det der kolesterol, det kan krybe ind bag væggen. Så væggen, den, hvis nu vi siger, at blodårene er en væg, så buler væggen ud, fordi der sidder kolesterol herinde. Og til sidst kan den udbuling blive så stor, at blodet ikke kan komme igennem. Der kan også ske det, at udbulingen den pludselig brister, så der går hul. Så kommer immunforsvaret med alle sine hvide blodlegemer. Det skal vi lave her. Og så klumper det sammen, så får du en blodprop i livet sammen. Det kan undgås, men det kan også skrues tilbage. Hvis du har nogle blodårer, som er ved at sande til, kolesterolet til, fedtet til, så kan de opløses igen, til de bliver større, hvis du holder op med at spise fedt, kolesterol. Kolesterol findes kun i kød med, findes ikke i planten. Og det fik jeg bekræftet af ham her. Det er Colwyn Esselstyn. 10 år efter lavede han nogle af de samme forsøg. Han var uddannet kirurg, højt på toppen, havde været i Vietnam som kirurg og havde fået bronzemedaljer og alt ting. Han skar brysterne af kvinderne, han skar benene af mændene, så fandt han ud af, at det hjalp jo ikke. Så kom stadigvæk nye kvinder, der skulle have skåret brysterne af, og der, han opererede det hjalp ikke. Fordi en ting var, at man behandlede, men man forebyggede ikke, det ville han gerne. Så begyndte han igen, ligesom alle de andre her, at studere de videnskabelige undersøgelser, der allerede foreligger. Det er ikke engang noget nyt. Det er de foreligger der allerede, så kunne han se, at der var et eller andet med det her plantemad. Så lavede han et forsøg, og de synes jeg, han var åndssvagt. De kaldte ham Dr. Bønnespiger. Og så sendte de ham alle de værste patienter, de overhovedet kunne finde. Dem, der var totalt opgivet, som skulle dø i morgen, eller sådan noget. Og der fik han så lavede han et forsøg, ligesom Dean Ornish. Fedtfattig plantemad. Og Dean Ornish, han havde også givet dem motionsprogram og meditation, yoga-program og socialt samvær og alt muligt. Det gjorde han ikke. Han gav dem udelukkende ren plantemad og fedtfattig plantemad. Hans motto, Esselstyns motto, er no oil. Og 80% af dem blev rejst. 80%, det virker ikke 100%, det skal jeg ikke påstå. Plantemad virker ikke 100%. Der er nogen, der er så syge og ødelagt, at det hjælper ikke. Men 70-80%, der kan du regne med. Især med hjertesygdomme og sukkersyge. De to enormt udbredte sygdomme. Jeg tror, at halvdelen af alle mennesker, de dør af hjertesygdomme. Der er ikke så mange, der dør af sukkersyge, den kan strækkes ud. Pinen bliver længere. Men ham her, Neil Barnard, han gjorde fuldstændig sammen med sukkersyge.
han er også ud af bondefamilier, men så han ved alt om kød. Hans far var sommersyg læge, og det bliver han så også selv. Og der er en meget sjov historie, hvor hans far fortæller, at på den klinik, han arbejdede, der lederen der, professoren, han var helt fortvivlet, fordi han havde også opdaget, at det blev hjerteskyld. De gav piller, de gav, du må da ikke spise kartofler og sommersyg, alt sådan noget. Det er ikke skid. Så sagde han en dag, at det er ikke flere penge til forskning, vi har brug for. Vi har brug for en ny idé. Og sønnen Bernard, han fandt den nye idé. Gæt en gang, hvad det var? Ren, fedtfattig plantekost. Det er ikke engang, det er ikke bare hjælp, så at sige, det er ikke så. Det er en kureret, så at sige. Høj blodtryk. Højt blodsukker. Højt kolesterol. Meget fedt, som de jo meget tit har det sovesyge. Det er helt ufatteligt, at det er sket. Hende her, hun har undersøgt knogleskørhed. I ved jo godt, at man får knogleskørhed, hvis ikke man drikker mælk. Fordi der er jo så meget dejligt calcium i mælk. Og ost, der er endnu mere. Problemet er, at mælk og ost, så er det også æg og kød i det hele taget. Det er animalsk protein. Animalsk protein, det er syredannende inde i kroppen og i blodet. Blodet har en bestemt pH, som det hedder. Ikke? Det skal ikke være for basis, det skal ikke være for syre. Det skal være 7,4. I det øjeblik, du spiser syredannende protein, så siger dit blod, hallo, bang, bang, bang. Jeg mangler noget base til at opveje det her syre. Hvor har vi base fra? Hvor har vi base i kroppen? I knoglerne, der har vi calcium og magnesium og kalium, jeg ved ikke. Så hiver blodet, ja, det er ikke blodet, der gør det, men så er der nogle stoffer, der hiver calcium ud af knoglerne. Derfor får du knogleskørhed. Du får knogleskørhed af at spise kød, af at drikke mælk, af at spise ost, af at spise kød. Men du skal jo have calcium. Hvor får du det fra? Jamen, der er masser af calcium i planterne. Der er masser af salat og spinat og broccoli og nødder og kerner og sesamfrø. Er du gal, mand? Der er masser. Det er ikke noget problem. Det med mælken, der er jo kommet en bog på dansk, som I skal anskaffe. Den kom 2 år efter, jeg var begyndt at propagandere for at man ikke skulle spise mælk. Og det siger fuldstændig det samme. De her tre personer, det er Troels Østergaard, en gammel økolog, som lavede det der, han lavede i sin tid praktisk økologi tidsskriftet. Og nu har han en vinhandel. Han har den personlige interesse, at han har kæmpet enorm mælkeallergi. Så han begyndte også at undersøge, hvad fanden er det for noget med det her mælk. Hans kone er læge. Og den tredje forfatter, hun er forsker på Landbrug Højskolen, dengang det hed det, og hun er selvfølgelig pensionerede nu. De tre, de har begyndt at undersøge mælk. De fandt ud af fuldstændig det samme, som Jane Plan fandt ud af, og som T. Colin Campbell fandt ud af. Nu har vi det på dansk. De viser allergier, de viser akne, de viser knogleskørhed, de viser kræft. Det kan du læse på dansk. Den koster ikke mere end 180 kroner. Alt det der viser jo, at du ikke skal spise kød. Du skal ikke spise mælk, du skal ikke spise ost, du skal ikke spise æg, du skal ikke spise olie, eller spise sukker, eller spise salt. Jeg har lavet en lille opstilling her. Den kan jeg desværre ikke give jer, fordi det var lige sidste sekund, jeg fik lavet den der. Men jeg vil gerne læse den op, fordi den koncentrerer det hele. Den koncentrerer det hele, og I kan finde den på min hjemmeside. Jeg skal så lige indskyde alt, hvad jeg siger her, som kan virke som hurtige påstande. Det er fuldstændig underbygget på min hjemmeside. Plantemad.dk. Plantemad.dk. Der finder jeg artikler om alle sygdommen, og om jern og calcium og alt det der protein. Og der kan I så finde
henvisninger til de videnskabelige studier, I kan finde henvisninger til de videnskabelige artikler. Så det jeg står og siger her, hvis det bare virker som nogle fede påstander, så er det hjem på hjemstudiet. Alt er underbygget, hvad jeg siger. Nå, I skal lige vide, hvordan den menneskelige krop fungerer. I ved, hvordan en bil fungerer, ikke? For at du kan have en bil kørende, så skal du bruge benzin og jern og glas og lidt plastik, ikke? Det er en bil. Men du skal bruge meget mere benzin, end du skal bruge jern og plastik og glas. Du skal faktisk kun en gang imellem bruge lidt glas til reparation eller lidt gummi til at dække smidt. Du skal helt tiden bruge benzin. Den menneskelige krop fungerer på den måde, at du skal bruge kulhydrater, protein og fedtstof. Og så kommer altså de små ting, vitaminer, mineraler og så videre. Men ligesom et bil, så skal du bruge masser af brændstof, men ikke ret meget reparationsstof. Brændstoffet for den menneskelige krop, det er kulhydrater. Og hvor er kulhydrater henne? Ja, der er ikke nogen kulhydrater i kød. Der er heller nogen kulhydrater i æg. Der er en lille smule i mælk. Men det er særlig slags kulhydrater, laktose. Og den er betragt som sukker, rent sukker. Altså sådan noget sukker også i kulhydraterne. Det du skal gå efter, det er de grove kulhydrater. Det der hedder stivelse. Grove kulhydrater, det er fuldkorn. Du skal ikke spise hvidt mælk. Det er også kulhydrater, men det er simple og hurtige kulhydrater. Du skal spise fuldkornsmel, spise fuldkornsspaghetti, fuldkornsris, brunet ris. Du skal spise grove grøntsager, røde frugter, splejselleri, gulerødder. Men frugter er også okay, fordi der kommer det næste ind i billedet. Du skal også have, at din krop har brug for kostfiber. Fordøjelsessystem har brug for kostfiber, som ligesom fylder op og gør det hele langsomt. Det er farligt for din krop, hvis pludselig får en hel masse næring. Det er fuldstændig spedansk, ikke? Og leveren går amok, og nyrerne går amok, ikke? Du skal have din næring langsomt stille og roligt. Dit blodsukker går amok, hvis du spiser lidt. Men hvis du spiser frugt, selvom der er masser af simple frugtstoffer i, og simple kulhydrater i, så vil de der kostfiberen, som er i frugt, de vil dæmpe virkningen af sukkerstofferne i frugt. Der er nogen, der siger, at der er alt for meget fruktose i frugt. Hør bare ordet, fruktose i frugt. Og fruktose ved det der, at det håber jeg, ved. Det er skadeligt. Fruktose opfører sig på en fuldstændig anden måde end alle andre kulhydrater. Fruktose går lige i leveren og laver fedt. Så det er derfor, at folk bliver fede af at drikke cola og alle de der læskedrik og så videre. Nu. Fruktose bliver opfundet i 1972. Og siden hvad? Så siger jeg, nogen siger, at det er fedt, og nogen siger, at det er sukkermad. Og det er en blanding af fedt og fruktose. Kroppen skal altså have masser af kulhydrater. Den skal ikke have ret meget protein. Alle snakker om protein. Hvorfor er jeres protein fra? Det er vigtigt protein. Nu er jeg gået til træning. Nu skal jeg have en masse protein, fordi protein den udvikler musklerne. Gud, hvad nej? Det er en myte. Selvfølgelig skal du have protein, men du skal have det i forhold til kulhydrater. Hvis du træner meget og bruger din krop meget, så har du brug for mere næring. Du har brug for mere energi, og energien kommer fra næring. Det vil sige, du skal have mere mad. Du skal ikke vippe balancen. Du skal spise mindre kulhydrater og mere protein. Og dine muskler, de bliver store og stærke af at blive brugt. Og når du bruger dine muskler, så skal de fandme nok sige, at jeg vil have mere mad. Nu skal jeg vokse, jeg vil have mere mad. Men du skal ikke give protein. Så får du knogleskelettet. Blandt andet. Og nyrerne kan ikke klare det. Du får nyresten. Og der er flere andre ulemper. Så har din krop brug for antioxidanter. Antioxidanter, det er sådan nogle stoffer, som bekæmper noget, der hedder de frie radikaler. De frie radikaler, det er noget, der, det er også nogle stoffer, som opstår, når du fordøjer med. Det er noget med nogle molekyler og nogle elektroner, der, det kan jeg slet ikke finde ud af, der hopper fra det ene sted til det andet. Og det er skadeligt, når de kommer helt til hen, så stjæler de et neuron eller neutron eller
jeg tror det altså. Skal det hele tiden, så mangler den jo ikke. Det er så bør den have til en anden, så stille. Når det er det helvedes arbejde, der gør i kroppen. Det ordner antioxidanter. Så du skal have en helvedes masse antioxidanter, dem er der 100 km. Hvor er de henne? Hvor får de fra? De findes kun i plantevand, ikke i kødvand, ikke i animalsvand. Og den fjerde ting, du har brug for, det er lidt det samme. Det er noget, man har opdaget for nylig, det vil sige for 25 år siden. Det er noget, der hedder fytokemikalier. Der er i planterne, fyso betyder plante, fytokemikalier, det er særlige plantekemikalier, de findes selvfølgelig heller ikke i kødmælkeri. Det er faktisk stoffer, der kan bekæmpe sygdomme, der er ved at opstå i kroppen. Du kan lave, og det har de gjort her, der har de lavet en oversigt over det, i hvilke frugter, i hvilke bær, i hvilke grøntsager, i hvilke rodfrugter, er der hvilke stoffer, og hvad gør disse stoffer? Stofferne, de bekæmper betændelse, de bekæmper virus, de bekæmper bakterier, de bekæmper kræftknuder, der er ved at opstå, de bekæmper, de kan reparere cellerne, der er ved at bryde sammen, der indersiden af blodårene kan de reparere, de kan reparere dine nyrer, dine lunger, alt muligt. Det er fytokemikalier. Findes kun i planter. Vi har altså lige fire væsentlige ting. Kulhydrater, kostfiber, antioxidanter og fysiokemikalier. Findes kun i planter. Det var det gode, så kommer alt det onde. Hvad er det onde for noget? Det er fedt. Først og fremmest fedt. Og der er mange forskellige slags fedt. Jeg skal bare lige nævne mættet fedt. Det er noget af det værste. Det er risikofaktor for hjerteanfald, for kræft, for Alzheimer og alle mulige andre ting. Så er der noget af det transfedtsyre. Det er stort set risikofaktor for det samme. Så er der noget af kolesterol. Det er det værste af alt. Det er ikke helt fedt, men det går normalt det over fedtstofferne. Det er også risikofaktor for at få hjertekarsygdomme. Det findes kun i kød. Det findes ikke i planter. Så er der nogle små ting. Der er noget, der hedder et væksthormon, IGF-1. Det er noget, din krop producerer, og du skal have det, fordi som navnet antyder væksthormon, det er for dig til at vokse. Det hjælper, når børn og selvfølgelig også voksen til at vokse. Men du skal ikke have for meget, fordi så vokser du alt for meget. Og det er faktisk rigtigt, fordi der er folk, der bliver 2 meter og 15 høje. Det er fordi, de har for meget IGF i kroppen. Og så er der folk, der bliver dværge. 1 meter 20 eller 1 meter 10. Rigtig dværge. De har ikke, jo de har IGF, men de har ikke de receptorer, der sidder på cellerne. På cellerne sidder der nogle receptorer, som skal opfange de stoffer, vi fører ind i kroppen, så de kan komme ind i cellerne. Dværge har ikke disse receptorer, så de får ikke det der IGF. Det er derfor, de ikke bliver store. Med for meget IGF. Det får sgu dine kræftceller til at vokse. Det er sådan, at du, alle mennesker, du og du og du, vi har altid kræftceller i vores krop under udvikling. Kræftceller, det er, du ved, celler, de deler sig hele tiden. Det er på den måde, du holder dig levende, ikke? Og det sker forskellige hastigheder, forskellige steder i kroppen. Men en celle, den kopierer sig selv. Og så deler den sig, så er der 2 identiske celler. De 2 deler sig igen, så har der 4, så har der 8, så har der 16, 2, 3, 4, og så videre. Bam, bam, bam. Det er der noget, du tænker over, at vi har cirka, jeg har ikke husket tallet, men altså bare for at skyde noget ud, 18 trilliarder celler i kroppen. Så er det klart, og det sker masser af gange, 25, 30, 100 gange i sekundet. Så er det klart, at der går sgu et eller andet galt en gang imellem. Så nogle gange, så kommer immunsystemet, og siger, den æder vi bare bang, ikke? Andre gange, så siger jeg, det kan jeg sgu ikke, så har immunsystemet en fantastisk trick. Det kan sende en besked ind i cellen,
så siger, vi går selvmord. Så ødelægger selv sig selv. Men nogle gange, så er det ikke nok. Nogle gange, så er den der celle, der er blevet ødelagt, den ser måske sådan ud, der er noget at fordele sig det, og fordele sig igen og dele sig igen. Det er opstarten til en kræftknude. Det her IGF-1-stof, det giver næring til kræftknuderne. Det får dem til at vokse hurtigere. Hvor har vi IGF-1? Hun har et helt kapitel her om IGF-1. Det er en kæmpe risikofaktor for brystkræft. Og det er i mælk. Det er i komælk og i modermælk osv. osv. Og det der er i modermælk, det skal være der. Det skal få unge til at vokse. Men hvis du får IGF fra koen, hold jer tænk over, at en kalv, den skal vokse fra 30-40 kilo til 300-400-500 kilo. Ikke? Så det skal eddermame have et godt skud med IGF-1. Og det får den også. Det skal du ikke have. Det skal din lille barn ikke have. Børn skal ikke drikke mælk. Så er der et andet lille stof, det vil jeg gerne nævne, fordi jeg har lige opdaget det, så jeg er simpelthen så helt på mærket over det. Det hedder NO5DC, og det er en sialinsyre. Det stof, det kommer ind i din krop, og så det skal ikke være der. En gang for bare 2,5 millioner år siden, skete der en mutation i nogle gener hos mennesket, som annullerede det der stof. Der var nogle gener, der skabte stof, de blev slået ud. De blev sat ud af kraft. Så fra den tid af, der opfattede her den menneskelige krop, opfattede det der stof 0,5-GC som et fremmed stof. Og derfor reagerer immunforsvaret mod det. Så det sker der, når det fremmede stof kommer ind der, så sker der en lille inflammation, det er en lille betændelse. Det er på den måde, immunforsvaret arbejder, hvis du får en splint i fingrene, så kommer der et rødt flammance, og det er ømt og videre, og nogle gange kommer der betændelse i det. Betændelse, det er, når inflammationen kommer ud af styr. Og det viser sig, at den der Nøje 5-GC-stoffet, det har en eller anden forkærlighed for kræftknuden, for kræftceller, så det sætter sig ind i de der kræftceller. Og så kalder det på inflammationen, hey, kom her, vi skal repareres. Og så kommer inflammationen, det vil sige, den kommer med blod, fordi det er jo blodet, der reparerer dine stoffer i blodet, der reparerer din sår, din skramme, din betændelse osv. Og hvis der er noget, nye kræftceller har brug for, så er det ekstra næring. Det vil sige ekstra blod. Det hedder angiogenese. Der skal skabes noget mere blod. Men hver kræftcelle skal have mere blod. Og det får den, når det der 5-GC-stof kommer ind i kroppen. Og så kommer 10.000 kroner spørgsmål. Hvor kommer det der 5-GC fra? Kød, mælk, planter, nej, der er ikke noget i planter. Bam. Og jeg kunne blive ved med den der lange detalje. Mange stoffer. Jeg vil lige slutte af med den her sammenligning, så jeg lige får en afrunding, og så kan vi gå over til nogle spørgsmål bagefter, hvis der er tid til det. Det kan jeg slet ikke styre. Altså, kød har ingen kulhydrater, ingen kostfiber, kun få antioxidanter, ingen fysiokemikalier, meget lidt C-vitamin, jeg ved godt, C-vitamin er vigtigt, meget lidt calcium, det er kun ost og mælk, der har calcium. Kød indeholder hæmjern, ja, det har jeg slet ikke fortalt. Hæmjern er en risikofaktor for tyktarmskræft. Det er man efterhånden ved at finde ud af. Og det er lige så småt ved at snige sig ind på kræftens bekæmpelses hjemmeside. De er sgu ikke meget forret. Men de kan ikke komme udenom, at der var en undersøgelse der. Ja, der var også en der. Ups, der var 10 der.
Så det er også en af tingene. Og så er der masser af fedt, kødmælk og ikke. Mættet fedt, transfedtsyre, masser af kolesterol, masser af syredannende protein, væksthormon IGF-1 og salinsyre 9,5-PC. Hvis du sammenligner det med planter, så er der i planterne masser af kulhydrater, masser af kostfiber, masser af antioxidanter, masser af fysiokemikalier, masser af C-vitamin, passende mængder calcium. Det er meget vigtigt. Det skal ikke være for meget, det skal ikke være for lidt. Og der er, planterne indeholder ikke hemjern, de indeholder en anden type jern, som man så genialt nok kalder den non-hemjern. Den giver ikke tarmkræft. Planterne indeholder næsten ingen mættefedt, meget lidt. Det er lige nogle kokosnødder og nogle avocadoer og lidt nødder og sådan noget. Det er ikke noget, det bliver du ikke så syg af at spise, hvis du ikke skovler nødder i. Så er der ingen transfettsyre blandt. Der er ingen kolesterol blandt. Proteinerne i planterne, det er basedannende. Det bedste, du kan spise, det er rosiner og persille. Det er det mest basedannende, du kan få. Det værste, det er ost. Det er syredannende. Det mest syredannende, det er ost. Det kommer til at høre. I planter er der ingen IGF-1, der er ingen 9,5-PC. Og det kan sammenfattes meget enkelt. Vesteuropæisk og amerikansk mad med overvægt af rødt kød, kødpålæg, fjerkræ, fisk, mælk, fløde, yoghurt, ost, æg, fedt, sukker, salt osv. indeholder alt for meget syredannende animalsk protein, mættet fedt, transfedt, kolesterol, vækstfaktorer, IGF-1, IGF-2 og andre, IGF-F, EGF-1, østrogen, raffinerede sukkerstoffer samt kemiske tilsætningsstoffer, miljøgifte, sygdomsbakterier, stegemutagener. Hold kæft, jeg kunne holde et foredrag om stegemutagener. Er I klar over, at når man steger kød, så udvikles der kræftfremkaldende stoffer inde i kødet? Ikke nok med det. Stegeosen, der virker, den indeholder også nogle kræftfremkaldende stoffer. Nogle helt andre stoffer. Hvorfor tror jeg, at kinesiske kvinder, de har meget mere lungekræft end vesteuropæiske kvinder? De skulle altså leve sig sådan derovre. Vokmad, sesamolie. Det ryger ind i hovedet på dem. Det er second hand smoking. Andenhåndsrygning på en anden måde. Hvem har størst sygdomsproblemer? Hvem har størst sygdomsniveau i Vesteuropa blandt fagfolk? Kokke. Stegeosen, mand. Nå. Og som sagt, så har kødmad alt for lidt grove kulhydrater, alt for få kostfiber, antioxidanter, fysiokemikalier, vitaminer og mineraler. Derfor, da kroppen er beregnet på at få hovedsageligt kulhydrater og plantemad, derfor bliver animalske fødevarer den afgørende årsag til en lang række sygdomme. Og så kommer min dejlige remse. Fedme, forhøjet blodtryk, forhøjet kolesterol, forhøjet blodsukker, brystkræft, prostatakræft, ovariekræft, tyktarmskræft, hjertekarsygdomme, blodpropper, hjerneblødning, diabetes 1, diabetes 2, sklerose, knogleskørhed, leddegigt, podagra, fibromyalgi, myresygdomme, Crohns, forstørret prostata, blindhed, Alzheimer, Parkinson, migræne, akne, PCO, autisme, ADHD, astma, allergier, eksem, kolik, halsbrand, forstoppelse, hæmorider, blindtarmsbetændelse, depression, søvnløshed, og nu kan jeg ikke holde ud og høre på mere, men der er meget med. Man regner med, at 80% af alle de såkaldte kroniske sygdomme, det hedder kronisk, fordi lægerne ved ikke, hvordan det skal kureres. 80% af alle kroniske sygdomme i Vesteuropa, de kan kureres ved hjælp af plantemad, eller stanses. Man har ikke kunnet kurere kræften, men man kan stanse kræften til udvikling. Nogle gange er der sket, at kræften er blevet kureret. Det skriver jeg her. Man kan forebygge, milde eller kurere de nævnte sygdomme og flere til ved at spise plantemad. Ren, økologisk, fedt, sukker og saltfattig plantemad uden animalske produkter og uden raffinerede produkter. Det vil sige et bredt udvalg af frugt og bær, mørkegrønne bladgrøntsager, alle mulige andre farverige grøntsager, rodfrugter, bælfrugter, fuldkornsprodukter, nødder og kerner, krydderurter og krydderier.
plus lidt motion. Behøver ikke være så meget. Bare en god tur, eller en løbetur, en cykeltur hver anden dag. Behøver ikke være så meget. I skal bare røre af. Plus solskin. Kvarter 20 minutter hver dag på arme og ansigt. Det kommer jeg ikke få i Danmark. Det bliver svært. Det er slet ikke noget mindre. Så derfor skal jeg tage D-vitamin. 50 mikrogram D-vitamin hver dag. Og jeg ved godt, at de officielle kloge hoveder, de anbefaler kun 7,5 mikrogram. Men det er fordi, de kun regner med, at man skal kurere ens syge. Ens syge opstod hos børnene i London og over det hele, i den vestlige verden i 1800-tallet, hvor industrien var så voldsomt blusset op, at fabrikkerne de formørkede simpelthen luften over de store byerne i England, USA og Europa. Så fik børn ind i sol, og D-vitamin hjælper op ind i knoglerne. Hvis ikke du har D-vitamin, så får du knogleskørhed. Det er ikke fordi, du er ikke får kalk nok. Der er masser af kalk. Det kan ikke komme ind, fordi det mangler D-vitamin til at føre det ind med. Så det skal du også have. Og så skal du have B12. B12 er den eneste akilleshæl, som plantemad har. B12 findes i dag kun i kød. Og det er det sidste argument, kødspiserne har mod plantespiserne. Det er, at du kan ikke få noget B12. Så siger du, at jeg tager bare en pille. Jeg kan ikke se, at det skulle være mere unaturligt at spise en pille, end det skulle være at bruge slagterkniv og hårde hovedet af dyr, og så komme kødet hjem på en stegepande og stege det. Det er i hvert fald ikke en sur. En almindelig pille, jeg skulle ikke lade. Se det her ikke mig. Og det er jo ikke noget, du kan ikke bortkaste alle de fordele, du får ved plantemad, den ene eller den anden mand. Det kan du ikke bare kaste bort, på grund af, at du ikke har sådan en lille pille. Dårligt argument. Så vil jeg lige give et kort referat til sidst af denne her bog, som handler om fytokemikalier, hvilke stoffer er det i forskellige planter. Fytokemikalier eller plantekemikalier findes i tusindvis. Da man opdagede, så troede man, det var snesevis. 10 år efter, så skrev man i hundredvis. I dag skriver man i tusindvis. Og der er nogle forskere, der allerede begyndt at skrive i 10.000-vis. Det er så utroligt. De findes i tusindvis af forskellige udgaver af planter. Det er dem, der giver frugt, bær og grøntsager deres forskellige farver. For eksempel rød, det er beta-syreniner og lykopener. Orange, gul, det er lutein, serier, xantin og beta-carotin. Grøn, det er klorofyl, det kender vi da i det mindste. Blå, violet, det er antocyanin. Disse stoffer, som mere detaljerede grupper hedder flavonoider, isoflavonoider, isotiocyanater, carotenoider, antocyanater osv., de har afgørende betydning for helbred og sygdomsbekæmpelse. Fytokemikalierne styrker vores immunforsvar, de hjælper vores immunforsvar. Det er forsyningstropper til hjælpetropperne. Stoffer i broccoli og andre kålsorter renser vores celler for giftstoffer og bekæmper kræft og diabetes. Andre kemiske stoffer i rødbeder, peberfrugter, tomater bekæmper kræftceller. Æbler og appelsiner beskytter vores blodårer mod hjerte-karsygdomme. Bælfrugter styrker DNA'et, sænker kolesteroltallet og forebygger tarmkræft. Krydderurter og krydderier er bakterie- og betændelseshæmmende. Løg virker mod bakterier, virus og svamp og bekæmper kræftceller. Champignon, og det skal være opvarmet. Rå champignon må du spise ret mange af. Så får du kræft. Men hvis du opvarmer dem, så bekæmper du kræft. Der er mange sjove detaljer her. Opvarmet champignon bekæmper kræft. Majs og mørkegrønne bladgrøntsager beskytter mod blindhed. Nødder og kerner beskytter mod diabetes, kræft og hjertesygdomme. Bær reducerer blodtryk og beskytter mod diabetes, kræft og demens. Fytokemikalier forlænger livet. Det har jeg den sidste bog, jeg vil vise. Nu har jeg besluttet af 5 gange. Det er en journalist, der rejser verden rundt for at besøge de folkeslag, de grupper af folk, der lever længst på jorden. Altså, hans kriterier er, hvilken
afgrænset gruppe har flest 100-årige per antaget. Og han er i Okinawa. Han er på Sardinien oppe i bjergen. Han er på Ikaria, en græsk ø. Han er ude i Sydamerika, Nicaragua, i den halvø, som jeg kan huske, hedder Nicaragua. Og der er mange andre steder. Der er også en gut, der hedder John Robbins. Han har lavet en lignende bog. Han er nogle andre steder. Han var i Abkhazien for eksempel. Og så undersøger han sammen med nogle forskere. Han rejser sammen med forskere. Og så skriver han det ned. Så undersøger han, hvad spiser de? Hvordan bevæger de sig? Hvad gør de i det hele taget? Hvordan lever de? Så finder han ud af, at alle disse forskellige folkeslag, der er 9 kriterier. Du kan ikke huske dem alle sammen. Men et af kriterierne, det er, at de spiser forholdsvis plantemad og meget lidt kød. Der er ingen vegetar, der er ingen veganer. De spiser meget, meget, meget plantemad og ganske lidt kød. Næsten som krydderier. Så bevæger de sig altid. Ikke de dyrker ikke motioner, der går i fitnesscenter. De går ned ad bjerget. Det er godt. Der er 5 km til købmanden eller et eller andet. Men de roer lidt. Arbejder hele tiden. De er hele tiden gange. De der, han møder et par Okinawa, møder han nogle damer, der går ud i marken. Åh, oh, løs, så kommer han derude. Ja, jeg er sådan, sådan, nej, hvor gammel du er. Jeg er 101 år, nej, jeg er 104 år. De går og arbejder hele tiden. Og de bliver ikke døve, de bliver ikke blinde. De fungerer fuldstændig. Og han er også i USA. Der er en gruppe amerikanere i USA, Loma Linda i Californien. Det er 7-dagsadventister. De har den idé, at det er dårligt at spise dyr. Men det er frivilligt. Så deres ledere siger, I skal helst ikke spise kød, ikke æg, men I må sætte op. Det er op til at sætte, nu ved I det. Og det er et skide godt sted at lave studier, fordi så har du 2 fuldstændig ens folkegrupper, som kun adskiller sig ved, den ene gruppe spiser ikke kød, og nogle af dem spiser ikke vildt væg, og den anden gruppe spiser ligesom alle os andre. Så kan de sammenligne dem. De er med i denne her gruppe af dem, der lever længst, og dem, der har færre sygdomme. Ja, er der mere? Det ved jeg ikke. Jeg vil lige sige, at hvis der er nogen, der er interesseret i, hvilken påvirkning kødmad og plantemad har på miljøet. Så kan I se her. Det er sådan et mål, man har ikke for at ødelægge miljøet og miljøbelastning, CO2-udslippet. Hvis nu det ser sådan her ud, når man spiser kødmælk og æg. Hvis du så udlader kødet, så ser det sådan ud. Du belaster miljøet cirka med halvdelen. Hvis nu du holder op med at spise kød, mælk, æg, kult, og så videre. Og jeg har regnet ud, det svarer til 17 gange mindre end det der. 17 gange mindre, ikke bare en halvdel eller en kvart eller noget. 17 gange mindre, så tager vi tage det her. Der er den her pjæse, der har det over her. Hvis I er interesseret, så må I tage den. Og jeg vil gerne lige sige, uden at signere alt for mange, at den har jeg taget med, fordi teksten er skide. Der står noget om globale opvarmning og vand og vandforbrug. Vandforbrug er skide. Den er udgivet af Vegetarforeningen. Den er udgivet af Danmarks Vegetarforening. De kan jo ikke komme og sige, at de skal spise mælk, fordi det er jo, om det så til mælkedrikkernes fagforening. Så de anbefaler derfor, fordi at det har denne ødelæggelse her, ikke? Enorm ødelæggelse. Og vi ved, så anbefaler de, at du skal spise en mindre kød. Du skal måske en kødfri dag om ugen. Men man skal endelig ikke genere folk med. Man skal endelig ikke skræmme folk med. Det er fuldstændig åndssvagt. De præparater skal overhovedet ikke få de selvskriver. Men jeg vil ikke genere. De har et problem. Det er en 112 år gammel organisation. Sådan en organisation kan man bare ikke flytte.